Goddag folkens, og velkommen tilbage til en episode 10 af Minecraft med Slack. Og vi blev forstyrret i sidste episode af en lille grøn dildo der i netter, som ødelagde portalen, som gjorde det lidt umuligt for mig at komme tilbage. Men det gør ikke noget, fordi min gode ven ZBW, han hjalp mig jo selvfølgelig tilbage til oververdenen. Og så har vi ligesom fået reddet den ud, kan man ligesom sige. Det vi skal nu, det her er at lave nogle rails, og så kan vi så småt begynde på vores lille det med du ved af en halløjsa, ikke? Så vi tager lige noget iron her, og så skal vi bruge nogle sticks, som vi har her, her, yes. Og så skal vi bruge nogle torches også, hvis jeg ikke tager helt fejl. Skal vi se om vi kan huske det her. Det må være sådan her og sådan her. Og så lidt noget redstone eller et eller andet. Og så lige sådan iron der. Og det var ikke sådan. Sådan der måske. Så iron. Nej. Hvordan er det så? Er det sådan her måske? Sådan her? Ja, det var det der. Vi kan godt lave 2 gange. Vi skal slet ikke bruge så mange. Vi behøver kun 8. Nej, det er mig, der tager fejl. Sorry. Vi skal bruge langt mere. Sådan der måske. Måske lige 2 mere. Det kan vi godt lige gøre. Ja, sådan. Og så kan vi lige smelte noget iron imens herinde. Så får vi også lige styr på det. Så kan vi lige bumti. Så skal vi lige smelte iron der. Skide godt. Så skal vi lige have fat i noget guld. Noget powered rail, som det hedder. Og der skal vi bruge noget guld. Så vi tager lige noget guld her. Så kan man lige sige, at det må være på den samme måde, man laver det vel. Bare sådan her. Ja, det var sådan der, okay. Vi kommer nok lige til at bruge sådan her måske. Ja, noget der omkring. Må vi se, hvor meget vi får brugt. Det er nok ikke så meget, men hvad helvede. Ja. Så går vi ned til kisten der. Så skal I bare se. Nu skal vi satme i gang med at lave den farm der. Jeg mangler stadig en villager, men det klarer vi, når vi har lavet den. Og desuden har jeg ikke set den endnu. Har jeg? Nej, det har jeg ikke. Vi må se. Bum, chibum. Så skal vi bruge noget power rail her. Bum. Og noget almindelig rail. Bum. Det guld der, det behøver vi ikke lige, men det smider vi ind her. Så er det forsikret. Og det der mangler vi. Det skal vi også bruge. Sådan der. Nej, vi behøver kun én egentlig. Nej, det gør vi egentlig ikke. Bum, vi smider dem altså mindre. Så skal vi lige hente de seeds der. Så bliver det jo nok en episode 12, vel? Vi får lavet det hele færdigt. Så småt, så godt. Nej, det gør vi nok ikke, vel? Vi skal have lavet farmen i en episode, ja. Så vi laver farmen, og så henter vi villageren bagefter. I en anden episode selvfølgelig. Og det er jo straks sværere, fordi der er ikke nogen villagers i den her village, jeg er i nu åbenbart. De er jo alle sammen væk. Så det er jo fantastisk. Vi se, vi skulle hente hvad? Det var seeds. Og vi har kun 4 stacks, vi skal bruge 8 til villageren. Så vi skal lige ned histe farmet lige ned her og lave noget fnitteri her. Potteri. Hvad? Nå. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker for ham. Han er sgu underlig ham der Slack der. Ej, det gør nok jo. Det gør nok. Shabshusende. Hvad? Hvem sagde det? Plantede jeg igen. Det behøver vi jo snart ikke gøre igen, det her. Bum. Og det Sjøvand, der vil jo blive flyttet over til en anden gut, som hedder Minimassen igen, og måske han også blive kaldt teknikeren.
I kan gå ind og kigge på hans YouTube-kanal, hvis I har lyst til eventuelt, jo. Så jeg lige have du. Jeg har også lige lavet mig en hoe med Unbreaking 3. Det synes jeg lige havde min ret til at lave, jo. Altså, sådan går det jo. Ja, Jamen, han er sgu så morsom, ham der. Men det går nok. Jeg overvejer lidt at begynde at sætte webcam på, men jeg ved sgu ikke rigtigt. Hvad synes I, mennesker der kigger på min kanal? Hvad synes I? Skal jeg begynde at smide et webcam på, fordi jeg er sgu en fræk fyr, jeg ved. Yes. Vil nogen sige, men jeg har jo til dels fået mine kommentarer på mit udseende, jo. Eller min krop, som de fleste går efter. Det ved jeg nu ikke, nej. Jeg går sgu med efter den store kærlighed, det ved. Det går ikke, nej, fy for fanden. Hvad fanden sker der? Jeg synes det lækker lidt. Det går sgu ikke det her. Kan du så holde op med at lægge? Fy! Skam dig! Stop så! Stop! Stop nu! Stop! Stop! Why you no stop? Stop! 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 Med at lægge! Stop så! Forbandet det lag. Hvad fanden sker der? Det er ikke godt det her. Ja, det må fordi man sidder og renderer lidt. Ja, det kunne det jo godt være. Stop. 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 Hvad har du gang i? Dumme lag. Men altså. Den driller. Må ikke drille. Folk der er mindre end en selv, det må man sgu ikke, du. Fy for fanden. Og hvad hedder det? Jeg kan lige så godt give et lille tip om, at jeg kommer til at lave en lille video her, en lille vlog der omkring nogle små ting. I mit nye værelse. Hvad er det for noget? Ja, det er godt nok lidt tomt rummet, så vi får ikke nogen roomtur. Der er sgu ikke rigtig noget at vise dig, men det skal nok blive godt. Og så er jeg jo begyndt at se lidt på sådan en histopist af det viden, jeg har omkring League of Legends for eksempel. Der har jeg også set lidt. Og så skulle der gerne komme en video i dag, måske fra Smolken af, hvor jeg er med. Jeg vil dog ikke sige alt for meget. Jeg er ikke sikker. Det er ikke sikkert endnu, så jeg vil ikke garantere noget. Satan, skal du slå? Jeg kan ikke se en skid, så du må lige stå stille der. Ja, det er sgu godt, du. Har vi nok nu? Jeg har 1, 2, 3, 4. Ja, det går vist lige, du. Jeg tror, vi har nok nu. Fordi en villager har et inventory space, der hedder 8. Så den kan holde på 8 ting. 8 mærkelige ting. Nu må jeg smide 8 ting til den, og så den går med det. Ikke noget væsentligvis, så det er visuelt, altså kan ses, men hvis du ved, hvad jeg mener, så at den vil holde på det. Holde på de forskellige ting, jeg siger. Jeg kan høre en edderkoppe, der er på vej op i numsen på mig, men det skal jeg nok aftale, at det går sgu ikke, det der. Kom her, du. Sådan. Så kan man lige lægge sig der. Men altså, det er jo behageligt, det her. Nå skal vi lige tage det helt roligt, ikke? Tag det helt roligt. Prøv at se. Der. Og der. Vi har ikke nok stacks endnu. Godt. Dammit. Men så når vi lige kommer i gang i næste episode. Nu har vi samlet tingene selvfølgelig, ikke? Det er jo skide godt. Det er skide godt, ikke om det, altså. Kraftedeme godt, det. Men jeg vil egentlig sige, at vi har egentlig fået styr på de fleste af tingene. Nu bliver jeg jagtet hernede og kommer igen, og det lægger helvedes til her, altså. Det kun lige noget til stille, så det er okay sådan. Jeg ved det sgu ikke, dog. Men det der portal, den skal sgu også flyttes til et eller andet sted. Jeg ved sgu ikke lige hvor endnu, men det skal vi nok finde ud af.
Så tak for det som med, og så ses vi i næste episode. Og de bedste hilser her for slag af Christian. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men husk at smide et like og subscribe selvfølgelig. Og spread som Slack, eller give som Slack, eller hvad I nu vil sige, eller Slack fra Borderlands, eller hook mig lige en gang, som vi siger på engelsk, med hug, ikke? Et kærligt kram der, ikke? Og sådan noget. Ja, det bliver sgu en lidt lang afslutning på episoden her, men det gør ikke noget. Det kan vi godt lide. Så vi ses næste gang i en fremtidig episode. Hygge hejse. Hej.